YouTube! I dag vil jeg lave en energidriktest, som I nok kan se. Så jeg håber I kan se, jeg er ikke sikker, men jeg tror godt I kan se. Ja, i dag skal vi have en Burn i blå, og vi skal have en Faxe Kondi Booster i blå. Lad os starte. En film med en gæst. Der kommer lyden. Lad os se, hvad farven er. Den er blå. Som I kan se, så er den blå. Ja. Nå, nu vil jeg drikke det. Den har en meget sådan, måske lidt for sød-agtig. Altså det er nok ikke en, jeg vil købe fremover, men den er ikke, det er ikke lige, det er ikke mig. Puha, nå, væk med dig. Lad os så prøve Burn. Sådan smart en lille ting. I kender lyden af Burn. Undskyld. Kan I godt se? Ja, det kan I godt. Jeg ved godt, jeg ikke har fået god grafik nu, men det må I sgu undskylde, jeg får snart en nyt. Ja. Og her kan I se, selvfølgelig er det også blåt, fordi det er blå. Nå, lad os prøve. Den kan jeg faktisk godt lide. Den har sådan, der er æble, kiwi og et eller andet blue ting. Den kan jeg godt anbefale. Og så vil jeg lige fortælle, hvorfor jeg ikke har lavet nogen videoer på det seneste. Det er fordi, at jeg har haft meget travlt i min skole, fordi jeg skulle hente meget. Og der har været ferie, og der har været alt muligt, og så er der snart sommerferie, så der tror jeg jeg tror jeg lægger et par videoer ud, men det bliver ikke det helt store. Jeg tror faktisk, at det var det for i dag. Og jeg skal nok lige, hvis I... Ej, jeg gider ikke. Men det var i hvert fald det. Hej YouTube.